4,5 ton gule ærter. Det er 20.000 portioner mad, der her er på vej. Der kommer en hel masse mel, salt, pasta om lidt, så vi kan sende cirka mellem 14 og 15 tons fødevarer afsted til Ukraine. I dag, det skulle gerne ramme inde i Ukraine på torsdag, så vi kan begynde at dele ud torsdag eller fredag. Og så samler vi selvfølgelig stadigvæk penge ind, så vi kan sende flere lastbiler afsted. Et land med over 40 millioner indbyggere, der er det her kun en lille bitte portion, men vi er godt på vej. Tak for enhver støtte.